rum. Så Ola, så er der sgu en sæve. Så er der amerikaner. Flyt dog, Rufi eller Rocky eller noget. Tyson. Tyson, så ja. Den skal nok lære det på en eller anden måde. Ja. Så Ola, så er der bare dem og en sæve her. Så futter du bare, mand. Det er jo ikke her eller et eller andet jo. Jeg lader lige have vinduet nede. Nå, ja. Det er jo en arm i karmen, vi lærer jo. Og der er lys på det hele. Der er lys på, ja. Jeg lige satte det på, ja. Så drejer du lige til venstre her. Ja. Eller venstre, ja. Når vi kommer ud på vejen. Ja. Det er ikke en kort bil, det her. Det er vant til store biler jo. Ja. Ja, der har kørt den før dig. Der har du været heldig, du er jo. Så det skal endske vin, ja. Ja, og skal lige montere det her ordentligt i hullerne. Mm. Så er der hijack i. Hijack, det er sådan, at man kan løfte bagvinden og sænke bagvinden. Åh, ja. Jeg kan også se, at den er lidt hævet i røven og så forhold til front der. Den står faktisk ganske vin, ja. Nej, prøv det. Bare lige dreje til højre i stedet for. Undskyld. Kan det kan vi ikke nu. Der kommer en sprinter. Ja. Så det var mig. Benzin på. Når man tænker på, hvor store tanken er. Så er manden. Hvad du har kørt i dag? Igen i amerikaner, ja. Endnu en gang amerikaner. Hvad for en? Ford Ranchero for, det var 72, ikke også? 79. 79, ja. Der var det kunne jeg egentlig godt se nu på fronten derude. Grønne, så kilometer i timen, så det er det, jeg kan. Der er også almindelige. Ja, så der er lige under 60 i timen. Så er motorvejen i hvert fald. Ja. I 2 minutter væk, når. Ja. Det er nu, når du ikke har sat kamera med, så må jeg jo lave POV. Det er jo i hvert fald en af en god optagelse, du får. Ja. Nej, den er ganske fin, ja. Så kan du også undse hele dag. Det er ikke hver dag, du prøver det. Ja. Jeg må have lige en folkevogn der, ja. En lille sprand, ja. Ja. Falk. Skal vi prøve at høre lidt lyd? Ja. Giv den lige lidt. Ja. Op til 80 grader. Og det roes godt, så den er næsten bedre. Godt er jeg lige at blive blæst igennem. Ja. Ej, den går sgu meget godt, sådan en amerikaner drønede. Ja, det er godt. Det er jo ren motorlyd, ikke så meget shit. Det er ikke sådan fabrikeret som moderne V8-biler. Det er ikke ligesom ved limousinen, for eksempel. Ja, hvor den sådan kører i et smidigt og sådan. Ja. Men der er mange biler, de fabrikerer jo deres motorlyd og så, hvor de pumper det igennem højtaler. Det kan jeg ikke. Det har jeg sgu ikke noget for, og sådan. Det ved du godt, du er nødt til at købe den, når du har prøvet den. Ja, det er efter. Det er så lige løs lidt til den, når vi kommer ud. Ja, det er lige et stykke selvfølgelig. Det tænker jeg, det er ganske lige så efter den der. Og vi har rettet den op igen selvfølgelig, ja. Ja. Kører også meget bedre nu, når der er kommet varme i den. Jeg prøver lige at lade den flyve lidt. Ja, prøv det. Det lyder rigtig godt. Jeg er ikke i tvivl om, at det er en amerikaner.
har den ikke rigtig lyd og noget. Ja, det har den. Den har lydet. Det har Camaroen, ikke? Den har ikke lige så god lyd. Ja. Men det er fordi, den er nyere jo, ikke? Det ved jeg, ja. Det, er nok, det kan jo sagtens også være faktisk med indsprøjtning, den Camaro. Det kan jo sagtens være med TB, altså throttle body injection og sådan noget. Altså, hvor det er bare et enkelt gaspjæl med to store benzindyser. Hvor det er en simple form for benzinindsprøjtning. Det kan jo sagtens være i den der Camaro der. Måske. Jeg tænker, det... Jeg går ikke op i det. Ja. Bare han overhovedet. Ja, selvfølgelig. Ja. Men det kan sagtens godt være, at den er så ny, så den faktisk har indsprøjtning, ja. At det er det TB-indsprøjtning, helt gammeldags dag i stedet. Ja. Fordi det begyndte de jo allerede med at eksperimentere med der i start 80'erne og sådan noget. Den sidste Cadillac, jeg kørte civilen, den er jo faktisk TV-indsprøjtning nu. Ja. Ja. Og den er jo faktisk cylinderdeaktivering, men det var noget aller første forsøg på at lave cylinderdeaktivering, hvor det ikke virkede særlig godt. Ja. Hvor mange endte bare med at deaktivere det, men det havde de på Cadillac der i en kort periode der i start 80'erne. Ja. Så når vi kommer herop til brusen, så kan du lige købe hen til tankanlægget. Ja. Åh oh, nej. Så skal I lige tanke. Åh oh, nej. Ja. Nu kommer det sjove. Ja. Nej, det var ikke en I-30, det var mig, der flyttede. Det var en I-36, det var det var også lige at blive at narme mig, den der I-36, der jo. Ja, det er selvfølgelig. Ja. Du kan fortælle, at du havde den der V12'er. Ja, den der har jeg fortalt om I-38'erne og sådan. Den var også virkelig forsluen og tørste at køre med. Jeg kom bare til at køre den 12 tør en enkelt gang, hvor vi var nødt til at humme tilbage og prøve at tanke den op, og så prøve igen. Den gik jo heller ikke andet end sådan 5-6 på literen eller sådan, du min E38. Det er jo selvfølgelig godt, hvor spilminer eller ikke spilminer. Tankdækset der derovre i den anden side, ja, hvor det er sikkert aflåst og sådan, så man skal sikkert kvæle motoren, ved du. Ja. Og den sidder på den side? Ja, jeg først nede der sidder den. Ja. Helt langt bagud. Går I ud og sørger for det? Ja. Nej. Okay. Nej, skal du svare. Okay. Helt langt bag der, sådan der. Og så må jeg jo selv jo, når I ikke gør det.